Hvad så? Amy faktisk her, og velkommen tilbage til en anden episode af vores julekalender. Glædelig 6. december, og jeg er velmødt her i min lille mining-sted, halløj, med Philip Flag. Det har vi sad og snakket om i en tidligere episode. Og jeg spurgte, om han ikke havde lyst til, at vi sammen tog til Nether og udforskede Nether sammen, og det ville han gerne. Så jeg gav ham en kantine for vores item hernede, så han kunne lave lidt ekstra purified vand at tage med, så vi egentlig er klar. Vi har begge to rygsæk med, jeg tror ikke, han har noget i hans, jeg har i hvert fald ikke noget i min. Og så er det egentlig bare at tage til Nether og se, om vi kan skaffe items. Jeg sagde i min tidligere episode, at jeg godt kunne tænke mig at tage til Nether og så prøve at udforske lidt mere i den episode, men det kom jeg ikke rigtigt til. Så jeg tænkte, nu vil jeg gøre det i den her i stedet for. Så du bare følge med her, Philip. Vores nederportal, den er i kælderen af mainhuset herinde. Og vi kan lige vente lidt på, at Philip kan følge med. Han er lidt mere vægt på, end jeg har. Vægt afhængig af, hvor hurtigt du kan flytte dig også. Du kan holde markøren ind over dit armor, så du ser meget, det vejer. Det er vigtigt at vide. Lad os tage til neder, og så se, hvad vi finder. Jeg spawner i en glowstone valley. Så der er rigtig meget glowstone, hvis det har interesse. Det er den her nede. Og jeg kan se, at Philip her. Åh, shit. Der var ild. Ja, jeg fjerner lige noget ild nærheden af portalen, så vi ikke kommer ind i et uheld. Det vil være lidt en skam. Det her det er... jeg har faktisk også med den episode, den sidste, der har fået lavet et diamond broadsword. Og jeg har fået lavet spectral arrows i min pile, fordi åbenbart så kan du fordoble din pile ved at lave dem om til spectral arrows. Så det har jeg gjort i stedet for. Det er ikke helt tosset. Og der er rigtig meget glowstone her. Prøv med. Hvor er du henne, Philip? Hvor er det, ikke? Ja, her. Philip, prøv at se her. Philip, har du en skovl? Hvad så? Nej. Hvad sker der for? Piklen ser onde hernede. Jamen, det har de altid været. Har de? Ja, det har de da. Ja, men mindre man har guld på. Hvad mindre man har guld på? Okay, har du en skovl? Nej, det har jeg ikke. Du kan lige låne min. Mm. Prøv at skovle det der sand. Så... Ja. Så bliver det til glowstone. Glowstone dust! Ja! Det er ret nice! Ja, det er ja! Meget fedt. Og jeg skal have noget af det her. Jeg bygger nemlig med det. Så jeg tænker lige, at jeg kan skaffe lidt af det her nu, når vi er her. Vi skal prøve at se, om vi kan finde Nether Fortress. Så tager jeg lige noget glowstone. Ja, gør det. Du tager bare. Du kan putte din rygsæk eventuelt. Ja, Det er sikkert, det er... Jeg drikker lige en tår vand her, mens jeg... Hvad sker der for, at der er nogle glowstone blocks, der lyser mere end andre? Det er fordi, der er forskellige typer glowstone blocks også. Der er alle mulige mærkelige ting hernede. Du skal passe på med at rende rundt for meget på det her, fordi at det kan du... Det er lidt ligesom sand, eller hvad? Ja, hvis du går ind over et område der, hvor der ikke ligger sådan nogle blocks under, så falder du direkte ned ad døren og lader ind. Nu prøver jeg lige at se. Jeg teleporterer lige over til mit waypoint, jeg har hernede, fordi der har jeg nærheden af en Crimson Forest. Og så kan du bare tippe af til mig. Okay, du siger bare lige til. Ja, jeg til. Okay. Jeg har ja. Det her, det var ikke mit... Det var så like... 2000 blocks væk. Like, what's going on? Men jeg prøver lige igen. Okay, jeg prøver lige igen. Hvad sker der lige for det? Det var da ikke det rigtige sted. Ja, okay, den du kan ikke teleportere til steder i Nether. Eller hvad? Jo, det kan du da godt, kan du ikke? Nej. Okay, så er vi bare langt under et eller andet, ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan lige... Jeg teleporterer lige til det igen. Nej, så kommer jeg herhen. Okay, mærkeligt. Lad os bare begynde at mine. Ja, det er jo... Jeg miner over mod, skoven herovre, ikke? Jamen, så miner jeg den anden vej. Nej, det skal vi ikke følges ad. Nå, jo, fair nok, det. Hvad er det her? Det er magnetic stone. Det skal jeg have fat i. Der var en derude. Nice! Og hvad er det her? Det er en magma waste. What the hell? Prøv lige at tjekke det sted ud, mand. Det er meget fedt. Ja. Hvis vi engang skal lave en guldfarm, så er det da bare sådan et sted, vi skal finde. Wow, jamen der spawner ikke pigments her. Der spawner ikke noget her. Jeg prøver lige at tjekke det ud. Wow, okay. Jeg hopper lige herned. Jeg ved ikke lige, hvor du er henne. Jeg er nede. Du kan bare tage ned til mig. Jo, der er spawner ting her. Der er magma cubes. Ja, tilbage til mig, hvis du ikke ved, hvor jeg er henne. Så tager vi ned. Bum. Der er jeg har fundet bumbloks. Nice. Det er en meget fed blok.
Ja, vi kan bruge, vi skal ud i den her biome i en fart. Jeg ved ikke, hvordan vi er havnet her, men vi er... Vi den der vej, eller? Jamen, jeg ved det ikke lige, jeg vil gerne undgå nogle af de der, og der er nogle steder, hvor der er en lille bitte smule langt ned. Se, nu har vi, så. Skal I sørge for at få noget liv hernede, fordi, oh my god. Pas nu på ilden. Ja, vi leger parkour. Okay. Der er flere boneblocks herovre, men jeg tror ikke, jeg går så meget efter boneblocks lige nu. Jeg tror, primært, jeg har fundet kobalt. Hvad? Jeg skal lige have noget liv. Okay, du har, du hopper også bare rundt, jo. Okay, vi skal altså ud af den her bare med en fart. What is this? Det her, det er virkelig bare den værste biome, altså. Så er jeg ved at blive dræbt af et magma, mens jeg bare står og prøver at heal. Kom herover. Ja, jeg skal lige heal. Okay, der er en lavasø her. En kæmpe lavasø. Jeg stemmer for, at vi prøver at blokke os over på den anden side af lavasøen. Jeg tror ikke helt, vi har nok blocks til det dog. Prøv lige at se kæderne! Du skal se de her kæder! Oh my god, hvad er det der for et stort dyr? Ude midt i lavasøen. Hvor er du henne? Jeg er ved en eller anden boss. Nej! Accepter! Nej. Accepter! Nej, den står invaded. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor gjorde du det, seriøst? Ej, den står invaded. Hvorfor gjorde du det? Hvorfor teleporterede du mig ud i lavasøen? Det var heller ikke meningen. Oh my god. Men hvis du accepterer... Okay, jeg ligger nede på lavasøen, så vi kan stadig... Jeg kan bare gå ned og tage mine ting. Men du er nødt til at hjælpe mig. Du er nødt til at have nogle blocks og sådan noget, der tager ned på... Jamen, den derude. Prøv at se den derude. Jamen, det er da lige meget. Er den ikke fucking ligegyldig? Hvor er lavasøen? Hvor er lavasøen? Du er... Nej! Hvorfor? Nej. Hop op på... Why? Oh my god. Jeg troede, jeg kunne komme ned på øen. Oh my god. Du er seriøst mit eneste håb. Og det meste af det... Kan du maybe... Ja, men du, vi har ikke nogen items. Hvad har du tænkt dig, vi skulle? Jeg er nødt til at tage hjem og hente nogle blocks. Nej, vi går bare sådan her. Så henter jeg mit eget lige. Jamen, jeg henter nogle blocks her. Jeg tror ikke på, du kan. Jeg har blocks nu. Så tilbage til. Så bare, hvad hedder det, Går lige ind midt på øen, så du ikke dør til et eller andet. Du, Jeg blokker lige ud til dit lige her, så kører din ting. Det er fint. Jeg har, Sådan der. Okay. Så vi har, det er fint nok. No harm's done. Jeg ved ikke, hvad den der mand derude der, han ser lidt farlig ud. Ham skal jeg ikke lige kambolage med. Hvor mange blocks? Har du en bue? Ja, det har jeg, men jeg ved, hvad jeg tænker. Jeg tænker, at vi, Prøv lige at nakke ham der, mand. Ja. Prøv at se. Men prøv lige at bygge om ham, så vi ikke mister lootet, hvis det er. Jamen, prøv at se. Prøv at lade mig. Okay, du... Stil dig herude. Du stiller dig herude, okay? Og hvis han kommer over, så slår du ham med dit sword, right? Ja, okay. Okay, han er immun over for pile. Right, let's go! Woohoo! Nej, au, nej! What the fuck? Wow, han er død bare. Han er død. Okay, det lige ligger herover. Han tappede mig 2 gange, og så døde jeg bare. What the fuck? Du kan nå en armor på. Du har lagt noget af det værste armor på, du kan have, mand. Altså, trist. Og jeg prøver lige at se derovre. Prøv lige. Dude. Oh. Har du en sadel? Nej, men jeg har en i min base. Vi skal bruge de der svampe, så det kan vi ikke. Dude, prøv lige at kigge op. Har du set de der syge kæder? Ja, yeah, det er dem, jeg sagde før. Der er ikke nogen kæder i loftet. Hvad er det lille af derop? Er det 10.000 garstes eller sådan? Jeg ved ikke, hvad det er derop, men jeg har ikke lyst til at tage det op og finde ud af det. Nej, det er... Så er vi to. Det er... Hvis du vil prøve at... Okay. Vi er i et område, der hedder Wailing Garth lige nu. Hvis du kigger op på dit map derop, så kan du se det nederste, der står under dine koordinater. Det er bare om vi... Ja. Okay. Jeg kan se, over på den anden side hvor der er der nogle pickles. Sådan lidt. Jeg skal bruge blocks. Det er ikke sådan, du har nogen liggende. Jo, men pas på. Pas på!
den klarer du. Ja, det gør jeg. Kan jeg huske, så skal du nok crouch og magma. Ja, det, jeg tager mig af det. Jeg tager mig af det. Jeg har styr på det. Okay, hvad er det her? Wow! Du Why would you do that? Why would you do that? Og hvad er det der? Oh, hvad fuck er det her for noget? Og det er... Det er sådan noget soul sand. Oh. Okay. Dør du nu? Må jeg få min skål igen? Ja. Så er det nu, jeg bare skulle droppe den i lava. Why would... Why? Og hvad er det hernede? Det er... Scorcia Cobblestone. Fordi... Okay. Kom her, jeg har gravet op herover. Jeg er op. Oh, nice. What? Det er stadig, det ser fedt ud jo. Hvad er det her? What, man? Det er en Wailing Garth. Det er her, man skal have soul runner på. Ja. Yeah. Det er ligesom sådan en soul sand valley. Og green mushroom block. Ja? Og der er grønne svampe her. Ja, det er det også. Det er faktisk spændt nok. Lad os prøve og okay, jeg har fundet jeg har fundet en warped forest. Og en crimson forest. Jeg har både en warped forest og en crimson forest. Hvad? Jeg ved ikke helt, hvor du er henne. Jeg har fundet den der crimson forest. Jeg nakker de der. Okay, så jeg får de der Axios. De der kan man hoppe på dem? Nej. Det lyder som om man kan hoppe på dem. hvor er du henne af? Jeg er i en eller anden crimson forest. Nå, okay. Jamen det er også hvad hedder det? Du kan bare hvis du er tilbage til mig sådan noget, så kommer du over. Jeg er over i crimson forest et andet sted. Prøv lige at komme op. Og nu er jeg tilbage i det der område der, det var bare sådan en lille krymse. Er det her Blackstone, eller hvad er det her? Jeg har faktisk fundet normale kæder. Du har fundet normale. Der er Jeg troede lige, at det der var en eller anden person, der stod, men det var det så ikke. Og der er, ja, der er, like, jeg har fundet ud af, at der er kæder herovre, der er lavet af, her. Ja, sjæle! Oh my god. Jeg har fået, jeg ved ikke hvad jeg fik. Jeg fik soul salt klump. Jeg fandt, like, sjælene her, ikke? De kan gå. Det skal du lige passe lidt på med, ikke? Sjælene. Du ved, soul sand sjælene, de kan rejse op og gå. Og gå efter dig. Dem har jeg ikke mødt endnu. Nej, men det har jeg i hvert fald. Hvor er du henne? Jeg er i en af de der kæde biome. Okay, men det er jeg også. Og der er præcis de træer der hernede. Det var dernede, hvor jeg var, ikke? Der er det kunne være fedt nok at få en sapling til dem der, og så tage dem med op i overworld. Like, der er reelle kæder her. Ja. Oh my god, hvad er det? Nå, det er de der lille af nogen der. Hvad er det for nogen? Jamen, jeg ved det ikke. Skal jeg smadre en? Jeg overvejer lidt at hoppe ned på den. Jeg har en her. Det hedder en Wailing Build Blossom. Så ser man, jeg kan bruge den til. Og du kan lave du kan ikke bruge den til noget som helst, basically. Nå, okay, fair nok. Skulle vi prøve at komme ned, eller? Ja, men vi leder stadigvæk efter et Nether Fortress. Nether Fortress. Jeg ved ikke lige, hvad der er herovre. Jeg vil gerne ned til de træer dernede, men du teleporterede mig op dernede fra. Jeg var nede ved dem før, nemlig. Jeg har ikke mere vand. Ja. Nej, det har jeg. Du kan heller ikke placere vand dernede, så der. Nej, men nu prøver vi lige at... Jo, jeg har en idé. Jeg har en Ender Pearl på mig. Nå, okay. Kom lige herop der. Jeg har fundet nogle frøer. Skal jeg Ender Pearl dernede, eller? Nej, bare kom herop til mig. Så gemmer jeg den til stedet. Halløj. Og hvor er du henne? Au. Jeg fik en, den droppede nedward. Nice. Der er en eller anden sommerfugl, der flyver rundt, mand. Hvad er det her? Det er, Crimson Berries.
Hvor er du henne? Ja... Jeg er oppe i den der Crimson Forest. Jeg sidder bare og udforsker og prøver at se, om jeg kan... Hvad? Jeg tipper dig lige. I'm gonna... Oi! Help me! Gør det. Jamen, den er død. Den er okay, det er godt. Jeg har like 2,5 hjerte eller sådan noget. Det er virkelig slemt. Der er lige en frø der. Ja, det kan jeg godt se. Dem skal du ikke nakke. De dropper ned over, men de er ikke hostile, så bare lad dem være. Jeg ser ingen grund til at gøre noget ved dem. Det er bare... det er bare dyr. Jeg har fået Crimson Berries, og jeg ved ikke... man kan selvfølgelig spise dem. Altså, jeg tænker, at de der Crimson Berries, dem kan man jo altid gemme, tænker jeg. Så kan man plante dem i Overworld, så jeg tror ikke. Jo, men du skal sikkert plante dem oven på Netherrack. Jo, det skal du nok. Eller Blackstone. Ja, det er Blackstone. Oh my god, jeg har fundet en anden form for TNT. Oh god. Jeg har en eller anden infection. Oh god, jeg dør nu. Oh god. Ja. Okay, jeg har jeg har intet liv. Luna, det går ikke så godt hernede. Hvad så? Jeg er kun ved at dø 3000 gange. Okay, det skulle så ikke have gjort. Wow, så skal jeg vente 22 sekunder for at komme tilbage til mit eget lige. Døde du? Ja. Der er... du skal lige passe på, der er piglins hernede et eller andet sted. Der! Ja. 20 sekunder. Okay, jeg gør dem. Vent lidt. Hvor døde du henne? What the fuck? Er det derovre ikke et nederfort? Nej, så kan jeg ikke få mine ting igen. Det var min skyld. Jeg skulle ikke have stået her. Nej, det var mine ting, det der. Det var sjælene! Okay, du skal ikke bare teleportere til mig i stedet for. Så finder vi ud af, hvor du lå henne. Du er death point. Du er death point, right? Så hvor er din... Hvor døde du henne? Pas på! Der er lige en sjæl. Sjæl! Og mit dead point, det er... Okay, ja. Den der vej. Den her vej. Okay, så går vi den der vej. Den er sådan 100 meter den her vej, så det... Okay. Så finder vi ud af, hvor du døde henne. God, mand. Okay. Nu dør jeg også lige lidt. Ja, ja. Hvis jeg rammer en af de der bærbuske hernede, så... Jeg har fundet min. Ja. Jeg har et halvt hjerte. Shit. Det er ikke lige den bedste tur, jeg nogensinde har haft i nede, men nej, det er det ikke. Kan jeg vide, om man kan hoppe ned og bounce på dem her? Okay. Okay, svampene, dem tager du faktisk ikke så meget fall damage af, hvis du lander på dem, vist. Svampene? Ja, jeg tog kun et hjerte fall damage. Okay. Jeg kommer lige. Men jeg synes ikke, du skal prøve. Jamen, jeg har et halvt hjerte. Jeg troede lige, at jeg faldt ud over kanten der, eller sådan et eller andet. God, man, det er altså nervepirrende, det her, der er ikke... Hvordan kommer vi lige derned? Kan jeg ikke bare hoppe ned og dø, og så jo, måske, det ved jeg ikke. Hvor er du henne af? Jeg er hernede, Okay. Sådan der. For den. Nej! Okay! Jeg dør nu! Der er sådan, like, 4 af dem efter mig. Jeg har distraheret dem. Bare kom herover, okay? Jeg har distraheret dem. De er meget optaget af mig lige nu. Hvor skal jeg komme ind? Der! De her. Der er sådan, like... Ej, jeg kom til at slå på en meget forkert person. Dø. Sådan der. Okay, det er godt, man kan bruge slash back her. Ja, det er enormt. Ellers havde vi mistet så mange ting i løbet af den her tur her. Ja, det var sindssygt. Jeg fik en skill på Berserker. Hvad gør det? Nice. Bonus attack damage by 0,3 and attack speed by... Shit! Nej! Der var en piglin. Cool. Okay, jeg bliver one-shotted af piglins. Det var da herligt. Ja, det gør du nok. Jeg har fundet dit lige, så jeg kommer lige over og narrer ham for dig. Ja, piglin er død. Du kan bare trykke tage dine ting over.
Der ligger... Er du død over to gange? Ja. Det kan jeg se. Ja. Det er jo... smukt. Yes. Jeg kan lige prøve at tjekke vores map her, hvor vi har... okay. Så det er alt det, vi har opdaget hernede indtil videre. Og så har vi også det, der er herovre. Det er så herovre, vi spawnet, I guess. Okay, der er noget af den stil. Der er ikke noget af det herovre, der er nede for til os overhovedet. Jeg har ingen idé. Man kan så... Altså, vi bliver nødt til at sådan lidt at gå videre. Jeg tror, det her det kommer til at være en meget lang episode. Ja, det... Ja, altså, det, jeg plejer at lægge dem på maksimum 40 minutter, så det gør ikke noget. Nå, jeg er syg. Vi har kun brugt halvdelen af den tid. Ja. Nå, jeg prøver lige at komme herover på den ø her. Med en eller pøl? Ja, gør det. Hvad? Gør det. Kan jeg ændre pøl? Ja. Nå, okay. Ja, så, kan jeg tilbage til dig nemlig. Ja, okay. Så kan jeg komme derover. Okay. Jeg kan høre en, sjæl. Ja, det kan jeg også. Fordi de er ikke særlig rare. Der er en piglins, der er sådan halvskadet hernede. Jeg nakker den også lige. Okay, jeg ved ikke lige... er det dig? Okay, jeg er lige ved at nakke dig. Åh, shit, mand. Shit. Nice. Okay, hvad er det for nogle træer, der er hernede? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad er det der for en ø derovre? Det er Lemonblock. Ja, det er bare sådan en gul ø. Gul ø? Ja. Ja, det er sådan en... det er sådan en... slime Iceland bare i nede. Okay. Den er lige meget lige nu. Vi går faktisk bare efter den nede, Fortress. Ja, det... Jeg ved ikke, og det er en svamp, eller nej. Det der, dem kan vi ikke hook. Okay. Fair nok. Jeg har fundet like, et sted, hvor vi kan nogenlunde gå langt ud af her. Der er mange af de der... Ja, hvis man nok dem. Er det her bare den, der først ser et nederfortress, eller hvad? Vi må lige finde ud af, hvor vi kan finde... Jeg har bare gået langt ud den her vej, hvis det er. Hvis du ikke ved, hvad, så bare tilbage til mig. Jeg har gået den modsatte vej af, hvad du er gået. Okay. Så kan vi være, at vi kan finde nederfortress. Ja, så... Men hvis du dør, så er jeg bare ikke til meget hjælp. Nej, det... Jeg bliver skubbet, eller så... Okay, jeg... Jeg tror, jeg har fundet en ny biome. Finally. Hvad er det for et biome? Ved jeg ikke, men det finder jeg ud af. Jo, det er en, brimstone cavern. Dejligt. Mm. Brimstone, det er altid meget bedre, fordi det går dog ikke så langsomt lige. Nå, ja, okay. Det her, det går man... Nej, men jeg har også fundet sådan en brimstone. Det går man da nogenlunde langsomt lige, og sådan... Ej, nej, nej, au. Piglins. Jeg gider ikke lege mere, hvad de her piglins her, de forstår ikke, jeg gider lege med dem. Det er da også træls, det kan jeg godt se, det. Den her, den er blind. Jeg kan måske klatre herop. Back. Load terrain. Ja, jeg kan helt sikkert klatre herop, så jeg skal bare, Hvad, gemmer den ikke i ens map, når det er, man dør? Jo. Jo. Skulle den gerne da. Det er fordi, den tager det efter læger, du er på. Så står på et andet læger. Okay, jeg har fundet en Crimson Forest, tror jeg. Ja, det er en Crimson Forest. Nice. Fedt, der er nogle... Der er et eller andet form for biller her. Jeg har fundet sådan en sølv... sådan en sølv... Cytium, Luniux, et eller andet. Jeg kan slet ikke forstå, hvad du siger. Oh my god. Jeg har fundet en Crimson Forest her. Nu skal vi se. Hvad sker der for, at jeg smadrer ting? Wow, jeg prøver lige at leave. Wow. Der var bare sindssygt meget lag. Det er ingen lag. Okay, shit, mand. Guys, det er det vanvittigt. Holy shit. Man kan eventuelt falde ret langt ned her. Au. Ligesom det der, right? Så, hvad fuck er det her?
Lemon Vine, okay. Lad os lade være med at gøre det. Fordi de bløder, ser det ud til. Og ja, det... Ja, I don't like that. I don't like the look of that at all. Hvad det her? Det er en Weeping Mire. Okay, interesting. Mit shit. Hvad? Okay, no mind. Jeg kom ind. Yes. Man kan hoppe igennem, blade, så det glemmer man nogle gange, og så falder man igennem, ikke? Altså, det er også træls. Okay, der ser ud til at være langt nede her. Der ser ud til at være rimelig langt nede her. Jeg tror, der er en bug eller sådan noget. Eller hvorfor? Kan vi ikke lige tage det off? Hvad sker der? Jeg kan bare ikke smadre, eller altså, hver gang jeg bruger min pickaxe, så ryger jeg fremad, og sådan, altså, jeg kan bare overhovedet ikke smadre noget som helst. Bare lige prøve at tage til dit home, og så se, om der ikke Nej, jeg kan stadigvæk ikke smadre noget. Prøv lige tilbage til mig. Okay. Jeg er en Sub-Zero Hyper-Rail. Ja, det er meget koldt her, hvor jeg er, så... Okay, må se. Hvad sker der nu? På at... Du kan se her... Okay. Au, for satan! Dude! Du kan også se, at min pickaxe, den bliver bare røget fremad. Det... Jamen, men det gør den. Tryk R. Tryk R. Åh! Ja, du er... Det er fordi, du er gået... Au, okay. Åh, hvad sker der for det der sne der? Det skader dig. Ja, og det der sne der, det er... det er sådan noget... Hvad er det? Det er... Frost Magna. Det er lava, der er blevet til is, huh? Nice. Det er faktisk en meget fed blok, jo. Ja, jeg ved ikke, hvad det her. Det er Sub-Zero Ash Block. Man kan bruge den til. Jeg nakker lige noget af det her. Okay, det ved jeg ikke. Jeg kan lige... Jeg putter lige noget af det i min rygsæk. Den har jeg her. Okay. Jeg putter også lige det her i min rygsæk her. Active Guard, hvad det her? Det er nu en skill, jeg kan få. Nu skal jeg se. Yes, det... Okay, jeg tror, jeg har fået en åbenbaring. Når du dør, ikke? Så mister du alle dine skills. Træls. Ja, okay. Smart. Lidt træls. Skal vi prøve at komme op her, eller? Jeg tror det er den rigtige vej at prøve at komme herop. Oh my god, man glemmer seriøst hele tiden, at man ikke kan hoppe på lift. Ja, det er ret sindssygt. Anyway, venner. Jeg tror, at vi klipper episoden her, og så kan I se videre i morgen, hvor vi fortsætter vores expedition dernede, se hvad det bliver til. Jeg er ret sikker på, at vi ender med at finde det her, Fortress, nede Fortress, ja. Men der går nok noget tid, vi skal igennem alle de her biomes, vi skal finde ud af, hvad vi laver, vi skal finde ud af, hvor vi skal henad. Og der er relativt langt, så jeg tænker, at det jeg gør nu, det er, at I må have en rigtig god fortsat 6. december dag, og så ses vi den 7. december, hvor I muligvis finder det her fantastiske Nether Fortress. Jeg hedder Anifox, og vi ses alle sammen næste gang. Hej folkens.